så fandt vi kommandanten oppe i byen, der hed Britsko. Og han ville gerne køre med afsted, men han havde ikke rigtig tid, han skulle til en begravelse. Men så sagde han, I kan køre med til den begravelse. Det er nemlig mine soldater, vi skal begrave. Sagde vi. Så vi kørte med, og vi blev kysset velkommen af faren til den afdøde søn her. Og var altså velkommen til at deltage i den her begravelse. Og så tror man, jamen man forstyrrer, når man kommer til en begravelse. Men det gjorde vi slet ikke. Han var stolt over at få lov til at fortælle om det liv, hans søn havde haft, og det, han havde kæmpet for. Og sådan en serbisk begravelse, det er altså noget af et stort foretagende. Det tager timevis. Men det var meget, meget, meget rørende, og det er jo fantastisk, altså, som du bliver modtaget. Her der er jeg oppe i Beograd, og det er jo en af de dage, hvor man siger, at man er ude og dække en krig, ikke? Og så tager man på grisemarkedet i Beograd. Så kan man sige, hvorfor fanden gør man det? Jo, det gør man, fordi livet, der foregår altid en eller anden form for almindeligt liv, selvom der er krig et eller andet sted. Og på grisemarkedet, der var de sgu ligeglade med krigen. Der handlede det udelukkende om priserne på svin. Serberne havde belejret byen i 72 dage. Og det her billede, det er så i virkeligheden taget et år efter. Jeg var der under belejringen, og da de frigav byen året tidligere. Men vi valgte at tage tilbage, da der var gået et år, for at se, hvordan går det med den by. Og det første vi møder, vi kommer ind i byen. Du kan se, den er stadig fuldstændig sønderbumpet, men altså alt det skrammen, der lå på gaden, det er så blevet fjernet. Ikke? Så møder vi altså 3 stangstive musikere, ikke? Men de kan spille. For mig der er det sådan blevet lidt et symbolbillede på hele krigen i Jugoslavien. Det her, det er så også det er så en af de gange, hvor jeg er i Moskva. Det var et angreb på det russiske parlament under Jeltsin. Og Jeltsin svarede igen med at sende, jeg ved ikke, 180 granater ind i Det Hvide Hus i Moskva. En meget, meget dramatisk situation med kampvogne i gaderne lige omkring Det Hvide Hus i Moskva. Der er 7 politifolk, der dør under den opstand. Og der er også en begravelse for dem. Og jeg er til den begravelse, og vi er en hel masse fotografer, der går rundt der og venter på, at der skal ske et eller andet. Men så er det igen det der med, at man som fotograf nogle gange, så er der lige præcis et øjeblik, hvor man så pludselig, så er det som om, jamen, så får man sådan en helt andet syn. Så kan man pludselig se en masse billeder. Og på den halve time, hvor jeg står og venter der, alle fotografer står og tager ikke et billede, står bare og smalltalker. Pludselig går det op for mig her, jamen der er bare stinkende fyldt med gode billeder og gode fortællinger. Ikke? Og det her, det er et af dem, ikke? En af sådan lige den overfladiske historie, den er fortalt, ikke? Men der ligger det dybere. Der ligger hele tiden flere og flere lag, og det er jo egentlig også det, der kendetegner et godt fotografi, ikke? Altså det besvarer nogle spørgsmål, men stiller nogle gange endnu flere.